den her, der er der mad, så der kan I lige sidde og læse lidt. Rosa, jeg kan ikke læse. Jeg kan godt læse højt. Man kan se kokken lave mad. Man kan bestille krabber. Ja. Det er altså en sushi-restaurant. Måske betyder det ikke, at man kan bestille krabber. Har I fået kigget lidt på det her? Nej. Nej. Kan I lide østers? Østers? Ja? Jeg finder 4 af dem. Ikke mig. Ikke dig? Du har ikke tænkt dig at smage en? Jeg tager en. Ja, selvfølgelig. Jeg laver 4. Ej, hvor flot. De har lagt sushipinden klar. Ej, jeg glæder mig da. Hvad hvis han skal på toilettet? Ja, vi kan jo ikke tørre ham. Hvad hvis vi tørrer ham på skift? Altså, okay. Ellers skal vi bare få det. Så er der altså østers med ponzu, som er sådan en citrussoja. Hvordan har du tænkt dig at spise dem? Jamen, jeg drikker dem bare. Jeg har aldrig spist en. Så er der sådan nogle grillede ananas. Det vil jeg gerne prøve. Ja, selvfølgelig. Også dig? Jeg tror dem til jer. Ja, så er der forårsruller. Ja, det vil jeg gerne. Så er der noget oksespyd her. Også det rigtigt. tager jeg. Skal jeg til? Nå, og så er der krabben. Softshell-krabbe. Sådan nogle skal vi have. Ja, selvfølgelig. Vil I gerne have dessert til at starte med? Det vil jeg også. Ja, selvfølgelig. Så får I dessert til at starte med. Så får I en kokosis her. Med en sojakaramel. Og så er der lidt spiselige blomster på også. Er det ikke bare lækkert? Vi har fået krabber. Hjernefrys. Er I klar til en gratis dessert? Ja.